Godmorgen. Greven her. Jeg står her ved Unicoi Gap, hvor vi sluttede i går, her, da vi tog til Halden. I dag er det rigtig, rigtig køligt. Det er 5 grader Celsius, så vi står her over og skal have handsker på, og det blæser en halv pelikan, ikke som i går aftes. Det var derfor, vi var inde. Men nu er vi klar til at komme ud og få varme, fordi det er dejligt, dejligt koldt. Det har jeg ventet på. Perfekt. Right into the sky. I dag er det godt, man har vikingblod, så man ikke behøver alt for meget tøj på. Men et par lange bukser er det, der blevet til. Og kunne da godt overveje at tage handsker på også, men de skulle pakke langt væk. Så jeg må bare holde varme. Så vi får varme nu. Ned ad vejret. Vi er 5 på sporet, mødte lige 2 andre. Den ene var Tony, som vi har mødt i går også, som også har været inde og tage et lille break på grund af den storm, der lige har været i nat. Så men i dag var det 4 personer, der overnattede Helen sammen. Zack, Jay, Jesser og mig. Hen. Har lige bestedet Rocky Mountain nede fra Unicoi Gap. Det må man sige, det var en stigning, som har splittet feltet, om man må sige. Det er en god måde at vække op på, vågne op på. Specielt når der var lidt koldt. Der er ikke koldt mere. Solen er også kommet lidt frem og lidt i skjul for vinden lige nu. Men som I måske kan høre, så raser den stadig i baggrunden. Planen i dag er at gå fra Unicoi Gap og blive sat af, og så til Deep Gap Shelter, en strækning på omkring 13 miles. Der er sådan lidt en stående joke, at vi laver en plan, og så kommer der til at gå noget mere end det. Men jeg tror, vi holder fast. Vi er stadig i staten af Georgia. Omkring mile 78, så ender vi i North Carolina. Så det er en af de her små milepæle, man har undervejs. En af dem er 50. Den næste bliver omkring 78. Hvor vi så ender North Carolina. Eller kommer ind i North Carolina. Det var så til omkring 400 miles, så der går et stykke tid, før vi kommer ind i en ny stat. Så stadig i gang med stat 1. 13 mere at gennemføre, så det bliver fedt. Hey! I'm from behind. Hello! Wow! I know what your train name is, if you want it. Yeah. I think you're like a mountain goat. You mountain just goat. Leap from every stone. Okay. You don't That's have good. To. That's good. That's good. You're so nimble out there. So. I would say that is good because a goat in Taiwan is in Chinese say we pronounce it as shanyang, just mountain goat. Oh yeah. And the yang itself is the sand pronounces my last name. Oh, yeah, because my full name is Yu Yang Ye. Yeah. Yeah. That's good. Oh, I would yeah. say that. Cool. So then I baptize you a mountain goat. Oh, so yeah.
So. Yeah, I guess I just need a pair of home. And then everything makes sense. Exactly. Yeah. But then I'll be worried if you get a pair of horns. Then I'll worship you with the kind of music I like. Første pit stop efter første mountain, Rocky Mountain. Det var fedt. Rigtig, rigtig fedt. Det giver bare hikers high, I think. Så nu skal jeg passe på, at jeg ikke kører ned. I dag er der røget kompressionssleeve på, bare lige for at massere lidt lægene undervejs. Det synes jeg plejer at fungere meget godt for mig. Så vi kan også godt se, at selv de unge kid, de skal lige strække lidt ud også, og sådan noget, så det er okay, at det aldrig også må gøre det også. Men alle vi har mødt indtil videre på turen, de har alle sammen overnattet indenfor. Og vi vil alle sammen godt høre min, som har været kløgtig, måske ikke, men i hvert fald modig nok til at sove udenfor, eller ikke haft en chance for at komme indenfor. Men vi har ikke mødt nogen endnu, så de ligger nok og gemmer sig et eller andet sted. Så, men vi kan i hvert fald se, der er kommet masser af vand overalt. Floderne er fuldstændig fyldt op, og der kommer vand ud, hvor der ikke plejer at komme vand ud tidligere også. Så der har virkelig, virkelig været smæk på i går. Så et klogt valg. Så er vi kommet her fra Unicoi Gap op til... Oh. Welcome! Hvor vi er endt op på Tray Mountain, som er 1341 meter højt, og vi er kommet fra 895. Så det er gået noget opad i dag. Så nu er det også dagens højeste punkt, og det er sgu fedt, og det er flot, så vi nyder det. Klokken er nu omkring 1, og efter sidste top, så var det faktisk på tide at smide yderlaget. Nu er solen fremme igen, og temperaturen er vel omkring 10 grader eller sådan noget. Og går i læ for det meste af vinden nu, så nu er det okay. Det er stadig et fint tempo, og nu synes jeg lige, vi skal gå halv rainbow i den, og de forsøger at putte en buff på hovedet. Ja, til toppen af Killing Up, som er det sidste højde punkt i dag, og det højeste punkt over 4.000 fod i Georgia, inden vi når til North Carolina, så kommer der helt sikkert nogle høje punkter igen. Så nu har vi kun 1,8 km tilbage til det originale slutpunkt, men igen, så er klokken kun, bliver nok kun 2:15, så lad os se, hvad der sker. Yeah. Yeah.